Det behøver du ikke, hvis det er. Kan vi ikke dele den bagefter? Jo, men ved du hvad? Den ligger helt sikkert. Kommer hen på en gang til. Passe, Michele! Fem! Sådan, god bold! Emma, vente. Vente, lad dem bare spille dernede. De bliver ikke farlige. Så kommer du bare herud og lukker. Sådan. Bare lad dem spille, Mathilde. Bare lad dem spille. Emma, Nico, lad dem spille. Rolig. Mille, længe op. Sådan. Godt dag, et godt tog, Natasja Dagmar. Kom med rundt. Vise med her bolden, kom nu. Lad dem spille. Emma, bare tryk ind af. Tryk lidt ind af. Bare tryk lidt ind imod midten. Nej, kigger for meget til det. Kom, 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 Emma, så tager vi den. Godt, Nico. Yes, godt, Sille. Der er mig at tage den nu roligt. Tak. Fint nok. Rebecca, det er godt, kom nu. Michael, hvordan går det? Emma, søg lidt længere ned i banen. Emma, Emma, rækker du herud, så toren ikke løber ned. Godt, Lise!
Stop lidt ud, du skal ikke stå derinde! Nico, så er du lige foran dig! Gå ned og tag lige foran dig! Ja, det er super! Ej, bare smid den op! Ja, jeg vejer jo ingenting! Ja, nå! Læg nu tæt! Kom derovre! Rebecca, hvis nu på vinden! Sille, vend rundt! Vend rundt, Sille! Kom og skub op ad! Kom, Sille! Kom, Anne! Kom, Anne!
godt se, om vi kan få fat i den. Ja, kom igen. Nu er vi med at arbejde. Kom, skubbe! Du eller Rikke, jeg vil gerne have, du lukker til Hvidebak. Hvis I bor på den anden side. Du skal, det er Hvidebak, der laver den. Kom, Blom, stoppe nu! Stoppe nu, Brønne! Kom nu, stoppe! Op til linjen! Kom nu! Kom nu! Bare
kommer dybt. Det er sagt, at du lytter. Godt, Sille. Godt spillet. Sådan, kom til, kom til. Fuldt op på. Godt, Sille. Sådan, prøv. Ja, okay. En er fint nok. Godt, Natasja. Natasja, det er godt kommet først. Det er godt. Lise, vi burde komme til at stå helt på øje med det. Kom. Kom, min bør, tæt på. Kom nu. Julia! Kom, kom. Sådan. Det er vores. Det er vores. Det er sådan, det skal være. Det er flot. Kom fremad, kom fremad. Kom igen, Tilde. Kom igen. Kom, falde, falde, falde. Falde. Sådan, op og presse. Sådan. Kom, kom her. Sådan. Ja, Luna. Kom, Lise. Med dog. Bare fremad. Bare fremad med den. Ja, okay, det er fint. Kom, Lå. Kom, Lå. Kom, Lå. Godt, Nico. Godt, Nico. Kom, Lise. Kom, Lise. Kom, kom. Kom, Mathilde. Kom, Mathilde. Godt, vi skal lave Mathilde. Det er flot. Kom, Mathilde. Kom igen. Ind i en røg igen. Kom nu, Blå. Fint nok, Mathilde. Kom løbe, kom løbe. Godt spillet. Hold lige dæmme. Godt spillet. Kom lige ved med at trykke. Vi ved med at trykke. Kom, Mathilde, du har den. Du er alene. Du er alene. Lige ved røg, lige ved røg. Sådan, Nico. Okay. Kom igen, Emma. Kom, Mathilde. Sådan, godt arbejde. Kom lige. Kom lige. Sådan. Ryk! Kom, Sille. Kom, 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 ind og presse, ind og presse. Kom, Sille. Kom nu, Sille, kom. Katja, ram række, som vi snakkede om. Dagmar, Dagmar, fald ind bagved, fald ind bagved. Ja, sådan. Jamen, det er bare skubbe op, bare fald ind bagved. Sådan. Sådan. Yes. Sådan. Kom, Mathilde. Kom, Mathilde. Kom, Mathilde. Sådan. Hun er væk, hvis jeg ikke kigger op. Lige hurtigt, lige hurtigt. Kom, kom nu der. Kom nu. Tæt på igen, Blå. Kom. Vi vil sige, vi vil sige det. Godt, Mikkel. Godt, Mikkel. Kom, Mikkel. Kom, Nico, Nico, tag lige turen ned. Vi tager! Godt dækket, Blå! Det er godt dækket! Kom, Mathilde. Kom, Anne. Bare stå den opad. Kom, Anne. Udmærket. Kom. Kom, vi flytter, Blå. Kom, lidt fremad, Blå. Kom, Blå. Kom, Nico. Den når du. Udmærket. Emma, bare kom her. Sådan, Emma. Kom igen, Anne. Kom igen, Anne. Anne, på flytter bag ved dig. Anne, bag ved dig. 20. Kom, Dagmar. Kom, Dagmar. Kig på bolden.
Godt, Anne. Stærk spil, Anne. Hun nærmer. Kom her, en gang til. Kom igen. Bare dæk af mål, dæk af mål. Godt, Anne. Kom, Anne, bare bliv med at hænge i. Godt, Natasha. Godt kæmpet, Anne! Kom, skub lidt ind! Skub lidt ind mod midten! Ind mod midten! Ind mod midten! Kom, Emma, så nubber vi! Kom, Emma! Kom, Emma! Kom, Emma! Kom nu, Emma! I stedet for at stå og kigge, så tag på den! Bare tag den! Bare tag den! Stærk, Emma! Godt, Natasha! Tryk ind af, tryk ind af! Syveren er der! Godt arbejde, Mathilde! Emma, Emma, du vær klar på toeren! Vær klar på toeren! Sådan, så kommer du! Jack, du er ikke modig nok! Godt, Emma! Godt, Natasha! Ja, det er godt kæmpe, Syveren, Natasha! Kom! Hey, Flo, fald nu hurtigere tilbage! Men nu det ansvar! Sille, er vi okay? Sille, er du klar igen? Godt! Kom med fart, I spiller dybt! Kom lidt opad igen! Den vender bare at samle op! Brødre, så skal vi sgu have et navn på! Så hun ved, hun skal løbe ind i rummet! Kom, vær klar til at søge det! Godt spillet! Kom, Emma! Kom, Emma! Kør, Emma! Kør, Emma! Godt, Emma! Kør, kør, kør! Kom igen, Emma! Kom igen! Kom igen, Emma! Nico, kom igen! Han kommer! Han kommer! Kom, Dagmar! Kom, Dagmar! Kom, Lise! Kom, Lise!
kom nu! Afryk, Nico! Afryk! Godt spillet! Kom! Kom igen! Kom igen, Nico! Godt, Natasha! Godt arbejde, Mikkel! Det er flot! Godt kæmpe, Mikkel! Kom opmærksom! Jeg er ikke opmærksom! Lise! Lise, bare skub lidt op af! Kan I bånd! Godt, Mikkel! Kom, skub dommer, Natasha, kom nu! Kom, kom Anne, kom Anne! Kom Anne! Bare skub den ind i hjørnen! Godt Anne, godt arbejde! Godt arbejde! Godt mærket! Kom, kom! Kom igen, kom igen, kom igen, lige ved! Kom igen, lige ved! Kom, Nico! Kom! Kom, dommer! Kom nu, kom nu! Godt Anne! Kom og kom igen! Kom her, klar, blå! Tille bare hæt den væk! Hold! Dagmar, lidt længere ud i feltet! Dagmar, lidt længere ud i feltet! Kom ud, blå! Kom ud! Kom ud, Sille! Godt og begge! Hvorfor? Det er to-tre kampe, vi har skidt. Det er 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 skidt. Det er
Godt, Mikael! Silje er med! Spille, spille, spille! Godt, Silje! God bold! Kom, Nico! Kom, Nico! Fuld bold! Kom, Nico! Kom igen! Kom! Det er jo ikke
Kom nu, kom nu, kom nu! Kom og kom! Drejer, kom, drejer, kom, drejer! Kom og løbe! Kom og Natasha, kom løbe op tilbage i midterlinjen! Og Mikkel er løbet fremad! Kom! Kom Nico! Kom Lise, hvor vi vil! Kom Lise, stop dig! Kom, kom! Kom Lise! Kom Nico! Kom Nico! Jack, ind i det! Kom Lise! Kom Freja, kom Freja! Kom Freja! Hold Thank you.
Kom, der må skubbe lidt herovre. Kom. Kom, Lise, kom, Lise. Kom nu, Jalen. Kom, Nico, kom, Nico. Kom, Nico. Kom blå! Kom nu blå! Kom og læg på! Godt, Nico! Godt, Nico! Kom Lise, kom Lise! Hvem vinder i dag? Hvor meget du laver to dage? Kom
Jamen, der kommer en her, og Natasja eller Dagmar. Dagmar, du går på. Natasja, de falder. Kom, Blå, vi er klar til at søge bolden. Ja. Kom, Blå, vi arbejder videre. Seriøst. Kom, Dagmar, kom, Dagmar. Kom, Nicolai. Tak, Nicolai. Godt, Nico. Bare lægge tæt på hende. Du skal gerne spille den op på hende. Kom, Dagmar. Kom, vær klar igen. Kom, Dagmar. Bare vær klar. Dagmar, så er det hele i bund. Godt, Natasja. Kom igen. Kom, Emma. Kom, Emma. Kom, kom, Blå. Kom, Blå. Kom, Nico. Kom, Nico. Godt, Nico. Sådan, godt spil ud. Godt, Natasja. Godt spil. Godt spil. Udmærket. Godt spil. Godt spil. Godt arbejde, Nico. Så tager jeg lige gerne sætte den op på en hel by. Kom, Mathilde! Kom, Natasja! Sådan! Kom, Mathilde! Kom, Mathilde! Kom, Mathilde! Kom, skubbe, Blå. Kom, vi skubber. Kom nu, vi skal hjælpe. Kom, Nico, ind og lukket.
Komm, Ciao,
Kom nu, Nana! Kom! Kom, Nana! Kom, der er lukket! Kom, kom, kom! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Sådan! Kom nu, næste! Kom nu, næste! Du mærker det! Kom! Brændmøl! Brændmøl! Vil brænd, Frida Mål! Nej, nej! Eller undskyld! Hey, nu er Emma! Kom nu, tæt dig sammen! En frem! Kom nu! Godt, Nico! Kom, Emma! Sofia, kom op på linje! Lad nu være med at ligge dernede! Vi skal nok komme op til dig! Kom nu, Emma og Nico, ind i midten! Kom, Freja! Kom, Freja! Kom, Freja! Godt, Natasja! Godt, Natasja! Godt, Natasja! Der er rødt, Nico! Nej! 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 Kom nu, kom nu, trykke! Kom nu, kom nu! Næste, kom on, Ivan! Nico, skub lidt over! Kom nu, blå! Kom nu, Maja, kom! Lad den stå! Næste, kom nu! Adios!
Kom Lise, kom Lise! Kom Lise! Lise, det er godt arbejde! Kom nu, Blå! Kom! Slå! Kom nu, Pia! Kom nu! Kom nu! Kom nu! Kom, dommer! Kom, Anna! Anna, kom! Anna! Linjen!
Kom igen, Emma! Godt arbejde, Lise! Mathilde, kom igen! Kom, Nico. Kom, Freja. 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 Kom, Freja.